Jeg har spillet en del Fortnite siden sidste Fortnite-video. Jeg har faktisk spillet så meget sammen med Emil Trier og Natasha, at vi er oppe på næsten 20 wins i træk. Det er fuldstændig sindssygt. Så i denne video skal vi prøve at se, om vi kan nå op på de 20 wins i træk. Jeg håber virkelig meget, vi kan. Altså prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, om I også tror, vi kan. Men inden vi lige starter, så skal jeg altså lige sige, at der simpelthen i dag er meetup inde på Astralis Nexus i København. Jeg holder altså meetup fra 16 til 19 inde på adressen, som der står lige her på skærmen. Altså på Astralis Nexus. Og derudover kan man altså stadigvæk nå at købe billetter til Jul med Dudings arrangementet derinde. Det er et mega fedt event, vi kommer til at spille og lave sjove julekonkurrencer, og jeg ved ikke hvad, inde på Astralis Nexus. Man får altså en computer stillet til rådighed, og det bliver bare mega hyggeligt. Derudover, så hvis man altså køber billet, så står man altså forrest i meetup-køen bagefter. Så skynd jer ned på linket i hvert fald i beskrivelsen og tjek meetupet ud. Men ja, vi skal altså spille Fortnite. Vi skal gå efter de 20 wins i træk, og I kan lige se her, hvor mange wins vi har fået i træk. Bare lige så I kan se, at vi ikke snyder. Det er fuldstændig vanvittigt. Så det skal I virkelig glæde jer til. Men jeg tænker ikke, der er så meget andet at sige, ellers bare kom i gang med den her video. Ja, vi spiller Fortnite. Ja, vi spiller Fortnite igen. Ja, og David? Ja? Vi har vundet 17 gange i streg. Ja, vi har vundet sindssygt mange games i streg. Det er helt sindssygt. Hvor lander vi, Emil? Der måske. Der, ja, så hopper vi bare nu. Okay, 17 games i streg er der blevet vundet. Det er for sindssygt, Emil. Så vi håber på, at vi kan få det 18. win i dag. Og måske... tænk på lidt over, hvis vi kommer op på 20 wins i dag. Ja, prøv lige at overveje det. Det kunne være fuldstændig sindssygt. Men ja, vi er i hvert fald inde i det næste game her. Hvad er taktikken, Emil? Hvordan vinder man så mange games i træk? Jamen, det er jo bare at køre bil. Ja, det er køre bil. Det er bare at køre folk ned, seriøst. Der er intet andet for. Altså, det er ikke sværere, end det er. Det er jo ikke engang løgn. Nej, det er vores taktik i hvert fald. Lad os prøve at se. Er der nogen, der lander her? Oh my god, jeg har fået de bedste startvåben. Har du det? Ja, jeg har fået en red dot og en grøn pump. Nej, det kunne faktisk ikke være bedre. Vildt nok. Ja, jeg har i hvert fald fået en sniper, og så en dårlig shotgun, og så sådan en hook. Altså sådan en, du kan skyde, og så kan du hook der afsted. Men jeg er jo Spider-Man, det kan vi i forvejen. Så det er jo lidt... Det er faktisk ret vildt. Ja, det er vildt med den nederen, ikke? Ja. Okay, men Emil, vi skal lige prøve at vinde det 18. game her, ikke? Så hvad gør vi? Jamen, jeg troede faktisk, der var biler her, men det er der over ved Sleepy Sound, tror jeg der. Okay, ja, vi skal i hvert fald have en bil til at starte med. Det er taktikken. 100%. Og så er vi altså landet her i Spider-Mans lille base her, som jo er... Ja? Yeah. Ja, det er min base, jamen, faktisk. Du er jo faktisk Spider-Man lige nu. Ja, jamen, jeg er Spider-Man. Det er min base, det her. Ja? Yeah. Der er allerede 11, der døde. Det er faktisk gået stærkt, synes jeg. Hold da op. Hej, David. Hej, Emil. Jeg har allerede en red dot. Der er jeg også. Jeg kom til at snipe dig. Hjælp. Man kan jo lande heroppe. Vent der. Hey, vil du have en grøn pump? Jeg hopper lige op på taget her. Det kan være, der er noget spændende heroppe, jo. Du har allerede været her. Jamen, jeg har været lidt omkring. Okay, jeg kommer lige ned til dig. En kiste. Nej, en grøn dot. Ej, jeg har... Hey, vil du have en grøn dot og en grøn pump? Jeg har allerede en... jeg vil gerne have en grøn pump. Okay. Hvad har jeg fået her? Jamen, den er... Jeg har lige fået en blå dot. Nej. Jo. Det har jeg også. Jamen, David, vi vinder. Vent, har du også fået den? Ja. Okay, men vi har også fået den her pump. En lille pump. Mener du det? Ja! Vent, du kan jo ikke lide pump, kan du? Nå, nej, men det her, det er den rigtige pump. Altså, den... ja, eller... Du kan godt lide den, du har fået. Ja, det kan jeg godt. Okay, Emil, vi har 100% vundet. Jeg har også en launchpad. Ah! Okay. Ja. Men David? Ja? Der ligger en grøn pump, som du godt kan lide derop. Herop? Jeg har fundet den! Yes! Nice, man. Nice. Tak. Okay, jamen nu har vi vundet. Jeg har også en grøn pump, nemlig, så... Yes, den er vundet. Så er det 18. spil. Okay, det er lidt cocky at sige det, når der er 62 tilbage, men altså... Men vi har jo vundet. Altså, der er jo ikke noget at gøre ved det. Altså, det er bare sådan, det er. Det er jo bare reglerne, ikke? Når man har det her, som vi har, så er man vundet. Det er ikke svært. Alle jer, der ser med, ikke også? I må lige... Altså, jer, der godt kan lide Fortnite, nu er det altså jeres chance for lige at like videoen. Ja, fordi at, altså, jo flere af jer, der liker videoen, jer, der godt kan lide Fortnite, jo flere Fortnite-videoer kommer der. Både på min og Emils kanal, så... Ja, og bare roligt til jer, der ser Minecraft, det er altså ikke sådan, at vi lige pludselig bliver Fortnite-kanaler. Nej, overhovedet ikke. Altså, vi er meget sådan lidt af det hele. Altså, lidt af det, som... hvad laver jeg? Ja, jeg har også en launchpad. Det, man kan lide. Nice! Ja, lige præcis. Så det er det, man kan lide. Så jo flere, der kan lide Fortnite, jo flere videoer kommer der med Fortnite. Men vi er jo meget sådan... Altså mig og Emil, vi er jo bare sådan nogle... Altså Minecraft, det går helt ind til knoglerne, ikke? Altså, så, ja, lige præcis. Så det kommer aldrig væk fra kanalerne. Det gør det ikke. Det er helt tilbage. Det er way back, eller hvad man siger. Alle de der seje slangudtryk der. David? Ja?
Er du husket, at vi spillede Minecraft sammen for 8 år siden? Åh, ja. Det var de helt gamle dage. Det var jo der, hvor det hele startede. Ja, det var der, hvor det hele startede, du. Ej, altså. Som tiden, der flyver, var, når man har det sjovt. Ja. Altså. Okay, burde vi til at... har du set zonen? Det har jeg faktisk ikke. Endnu en kiste. Altså, hvad sker der lige for alle de kiste der? Jamen, jeg finder også virkelig mange kister lige nu. Jeg tror simpelthen, vi er så stacked, som man overhovedet nævnt. Altså, jeg har 3 big seals og 6 minis, og så har jeg næsten blå af alle våben. Jeg har 3 big seals, så har jeg 3 af dem her. Minis? Dem her. Medkits. Ja. Jeg kan høre nogen, der shotgunner tæt på os. Nå, så skal de jo bare væk. Jeg kan høre dem her. Bare kom op til mig. Det er den her vej. Hvor er de? Jeg prøvede lige at noskubbe. Tænk, hvis jeg havde ramt ham. De er måske bedre, dem her. Ej, de er ikke så gode. Okay. Emil. Ej, døde de? Ja, det gjorde de. Så, væk med dem. Ud af spillet, tak. Hej, hej. Farvel. Hvorhen er du? Jamen, jeg har nakket. Yeah. For det overvejer det her, man kan bare glide ned ad bjerget. Ja, yeah, du kan bare tage, du kan holde kontrol ind, det er mega sejt. Man behøver faktisk ikke at holde kontrol ind. Emil, har du set den der anden? Der er nogen, der har nakket et vildsvin hernede. Har du set den der anden tilføjelse, der er kommet? Inden i, hvis man spiller arena eller sådan noget. Så kan man få sådan en hvor var han henne? Nå, der er i hvert fald sådan en feature. Eller sådan en tilføjelse, du kan få det. Det er ikke et våben som sådan, det er bare sådan en special ability. Så kan du slynge dig rundt, ligesom Spider-Man, sådan svinge af træerne. Jo, det har jeg set. Ja, det er mega sindssygt. Det skal vi altså også prøve på et tidspunkt. Altså, hvis I gerne vil se, folkens, hvis I gerne vil se en 1v1 mellem mig og Emil, hvor vi begge to har det. Ja, så smid lige den her video et like. Der er en helt dernede. Ned i vandet? Ja. Ja. Han får jeg lige, ikke? David! Yes! så hvordan? Det... Jamen, jeg snipede ham bare. 120 meter, du. Sådan. Så let kan det gøres, ikke? Ja. Han havde faktisk meget shield. Havde han det? Ja, du fik ham lavet ned. Jeg ramte ham for 90, så det var ikke sådan i hovedet. Eller... der er en til. Ej, jeg ramte også ham for 90. Okay. Der er endnu en. Ja, jeg ved det godt. Nå, der er flere, eller hvad? Hvem skyder han efter? Jeg er totalt forvirret. Jeg fik ham. Emil, jeg har lige snipet 3 gange. 3 snipes har jeg lavet, og jeg ramte alle 3 gange. Det er sindssygt. Jeg vil have min bil. Det er sniper. Ja, du skal have en bil, mand. Du skal virkelig have en bil. Fisk, der er her? Jeg ligger nogle gode ting. Jamen, jeg tænker bare... der er en blå dot her, hvis du vil have den. Jamen, jeg har en blå dot. Okay, super. Okay, og så er der bare fuld shield og sådan noget. Altså, vi mangler jo ingenting. Der er en lille ting herovre. Faktisk er det der? Er det bare sådan, den gider jeg ikke. Men måske der er... måske... zonen! Ja, vi skal afsted! Du! Der er lige nogle materials, dem tager jeg lige. Okay, vi skal altså seriøst bare løbe... nej, heldigvis ikke så langt. Det kan vi godt lige overleve, det her, Emil. Det kan vi godt. Der er kun 20 tilbage! Vi har vundet igen. Hvordan kan vi allerede vinde igen? Der løber en herop. Hvad? Han har ikke set os. Jeg nakker ham lige. Ham for 60... 80... Der er 2 herovre. Ja, jeg har spottet. Kan jeg godt love dig for ham, at han dør nu? Du har ham. Døde han? Ja, nu gjorde han. Og så er der ham her. Du fik ham! What? Jeg kommer nu. Han er lige her. Han er der, du har ham. Sådan der, død. Sorry, jeg tog ham. hvad er det der for noget blot? Det er måske noget, du godt kan bruge. Der er en ude i vandet her. En, der svømmer. Ej, det er ude i vandet, Emil. Helt derude? Ja. Ej, nej, bilen! Ramt på 20. Bilen, David! Hvorfor kører du den derude? Det var ikke med vilje. Ramt for 60. Okay, han er kun normal liv nu. Okay, jeg har elimineret ham. Sindssygt. Jamen, altså, vi har sindssygt mange kills allerede. Det er jo vanvittigt, det her. Jamen, har du brug for noget shield? Du har shield, har du ikke det? Jo. Altså, der ligger shield over det hele. Skal vi tage en rift? Prøv at se dem der. Jeg har legit 122 skud til shotgun. Det er mange. Damn, og der er altså også kun 15 tilbage. Okay, vi har også den her. Der er en her. Nej, men det var nogen bot. Nevermind. Okay, jeg holder lige øje, om der er folk nogle steder. Hvorhen tog du rift? Ja, der er masser af dem, du kan bare tage. Jeg holder bare lige øje med, om der er nogen. Jeg flyver lige hen til en by og henter en ny bil. Ja, det er i orden. Jeg leder efter spillere.
Men jeg kan ingenting se. Hvorhen er der nogen? Der er flere rifts. Og der er en tilbage. Jeg tager lige en rift igen. Jeg kan, altså, der er ikke nogen spillere nærmest. 15 spillere, man kan bare ikke finde nogen af dem. Nej, lige præcis. Ja, lad os bare se. Ja. Det er jo... Det er jo noget af et game, når man ikke kan finde nogen spillere. Ja, det må man sige. Kan du finde nogen derovre, hvor du er? Nej, overhovedet ikke. Jeg skal egentlig lige have sådan en shield her. Jeg leder bare sådan lidt. Og så kommer jeg i bil lige om lidt, og så kan jeg godt love dig for. Det er mærkeligt, der ikke er nogen. Okay, jeg lander altså bare et sted nu. Nu lander jeg bare. Så må vi se, om der er, yes. Der er nogen tæt på. Okay, den der, den skal lige have noget benzin på. Okay. Da. Zonen! Jamen, jeg har det fint. Hvor er du henne? Har du zoneproblemer? Ah. Ja. Gjorde den tilbage. Jeg har taget en speedbåd nu. Jeg håber, om jeg kan finde speedbåd? Nogen. Ej, en speedbåd? Ja, ja, ja. Det er sådan lidt, jeg håber, om jeg kan finde nogen. Hov. Ups, hvad gjorde jeg? Sådan der. Det tog sådan helt... Hov. Er der nogen? Nej, jeg kan til at skyde en missil. Ej, det kunne man åbenbart... Hvordan bruger jeg boost? Yes. For shift. Sådan der. Ej, der er en her. Ja. Har du fundet nogen? Yes, jeg dræbte ham. Okay, jeg hørte nogen skyde. Var det dig, eller var det nogen andre heroppe? Ja, det var herovre. Er du sikker? Fordi jeg hører nogen andre skyde. Nå, nej, der er nogen her. Hvad? Er der det? Jeg kan i hvert fald høre nogen, der skyder. Okay. Jeg tror, der er nogen her. Det må der være. Ja. Jeg tjekker lige. Okay. Og... Så får det hælden. Ej, jeg kunne seriøst lige have fået 2 kills, men ham den anden nåede at skyde ham den anden. Jeg har fundet en. Jeg har fundet en, tror jeg. Hvorhen er folk? Jeg aner seriøst ikke. Altså, jeg tror, jeg har fundet nogen, men jeg er lidt i tvivl, fordi nu kommer zonen. Så det kan ikke være herude, de er. Eller hvad? Næh. Hvad, jeg har fundet nogen. Har du? Ja, der var nogen, der lige skød mod mig. Jeg ved ikke, hvorfra. Åh, der. Er de dræbt nu? Jeg nakker dem lige. Okay. Hov. Sådan der, død. Er der nogen flere i nærheden? Jeg aner det seriøst ikke. Hvad er det der? Nu kommer zonen. Okay, 7 tilbage, Emil. Prøv at høre, vi har vundet det her game i hvert fald. Det er da helt sikkert. Ja, det er vi igen. Igen. Vi har virkelig været vundet mange træk. Det er helt sindssygt. Ja. Okay, men spørgsmålet er bare, hvor folk er. Hvad? Var det ikke 17? Nej, 18 med det her. Det her, det er nummer 18. Ja, det her, det er nummer 18. Ja, ja. 18 games i træk, du. Oh my god. Og vi kan bare ikke finde spillerne. Det er lidt weird. Jeg har fundet et drop. Jeg prøver lige at løbe derover. Hvordan booster man med den her? Det kan man ikke. Ej, det er fordi, det er en normal bil, det her. Okay, hvis jeg nu tager over til droppet, så burde der være nogen, ikke? Eller hvad? Det må man da håbe lidt. Der er 2 drops her. Tager du det ene? Ja. Okay. Ej, hvor tydeligt. Ja, det er faktisk ret vildt. Vi bliver ret overpowered nu, vil jeg så lige sige. Ja, det må man nok sige. Hvad er det her? Auto shotgun. I lilla. En guld sniper. Mener du det? Ja. Jeg tager shotgun. Det er altså ret vildt. Sunshine. Så skal der bare snipes, du. Ja, det kan jeg love dig for. Hvorhen er folk? Ja, men det altså, og sådan er det bare i de her games her, som vi altid tager. Det er altid sådan det der med at finde de sidste, som er det svære. Ja, lige nogen skyder deroppe ved den by der, måske. Jeg kunne høre noget. Ja, jeg kan også høre noget. Det er lige hernede. De nakker hinanden. Jeg vil have killsene. Sådan der. Den ene er død, og... Død. Jeg nåede lige at snipe. Okay, nice. Sådan der. Okay, det var 2 mere. Så mangler vi... der mangler 2 nu. Okay, de her, det var i fight. Så kom vi lige og clean up dem lidt. Sådan er det jo. Så skal vi bare finde det sidste, Emil. Så har vi den. Så har vi også det her game. Ja. Simpelthen. Igen, altså, det giver jo ikke nogen mening. De her games her. Det er mærkeligt. Lad os prøve at se. Lad os prøve at se, om vi kan finde det sidste. Kan vide, om de er herovre. Ja. Altså, jeg leder bare. Ved du, hvad jeg lige så? Jeg så et vildsvin, der mistede lidt liv. Den her vej. Herover af. Aha. Lige herover bag den her bakketop. Og jeg går ud fra, at når et vildsvin mister liv, så er det fordi, at der er
en spiller herovre. Nogen, der skyder den. Ja. Det gør i hvert fald lidt udefra. Lad os prøve at se. Her nede i vandet måske. Altså, det var den her vej. Der er ulve herover. Hvis der er ulve her. Jeg prøver lige at køre helt herud. Jeg er mega forvirret lige nu. Der har lige været en her. De er her. Ulven er der. De mister liv igen. Åh, de mister også liv for zonen. Det kan godt være, det ikke er en spiller, så. Jeg ved det ikke helt. Men der er stadigvæk. Skal jeg tage det? Okay, jeg kører lige over til drop der igen. Der er de. Har du fundet dem? Spiller. Yes. Åh, to stykker, du. Kan du få dem begge? De spiller med, eller? Får du dem? Hvad spiller de med? Er de svære nok? Ja, mega. Okay. Rolig nu. En død. Og to død. Okay. Er du klar? Sådan der. Boom! Yes! Let's go! Det var simpelthen første win i den her video her. Og Emil, skal vi ikke bare hoppe ind i næste game? Det her var win nummer 18. Så vi hopper ind i næste game og håber på endnu et win. Emil! Ja! Hvor skal vi lande henne? Det ved jeg ikke, et sted med en bil. Ja, okay. Okay, biler. Hvis du siger biler, så er det Greasy Groove. Det er en 100% Greasy Groove. Og så kan vi smutte ind mod midt bagefter. Det er det, vi gør. Og vi skal have masser af biler, og vi skal bare have det godt og alt sådan der. Og vi har 18 wins i træk. Men Emil, du har spillet nogle solo games, og jeg har spillet nogle solo games. Så hvis vi viser den der emote der, så ved jeg ikke, om den viser alle vores wins i træk. Jeg er faktisk i tvivl. Men skal vi prøve lige at se, om den viser 18? Det kan jo godt være. Ja. Yeah. Vi har vundet 18 i træk, og det her det bliver så det 19. hvis vi vinder. Og der står bare en her. Står der en ved dig? Er du allerede landt? Nå, nej, jeg kunne bare kigge i luften. Hvordan gør du det? Nå, så står man stille i luften. Nej, bare hold W inde. Hvordan kigger du så? På I. Nå, ind i tab, der står altså bare en. Der står en ved mig. Jamen, det gør det også for mig. Okay, men det er lidt mærkeligt. Vi har altså vundet 18 i træk. Og det kan man se på det screenshot, som jeg i hvert fald viste i starten af den her video. Altså, fordi vi kan jo gå ind i vores career, ind i vores statistics, og så kan vi se det. Nå, jamen, jeg tror ikke, at det er wins i streg. Jeg tror bare, det er, at man har en af dem. Nå, okay, det kan godt være. Åh, der er en her ved mig. Det er der også ved mig. Han dør lige om lidt. Ja. Der! Tager du den? Den her. Ja. Jeg har fået legit sådan 3 snipers eller sådan noget. Wait, nice. Død. Ej, jeg blev åbnet ind til en kiste for mig lige der. Død. Jeg har nakket 2. Ej, sådan. Okay, sådan der. Go! Jeg kan ikke få hende med den her. Sådan der. Jeg er helt varm med sniper lige pt. Hvorfor skyder den ikke? Sådan der. Jeg skulle lige reload. Nå, jeg har fået 4 kills indtil videre. Hvad er det? Hvad er det? 5. Jeg har fået en teammate, David. Ja. Nej. Sådan der. En teammate? Hvad mener du? Har du nakket mig eller hvad? Nej, det er fordi, at du ved, de bliver knocked. Så hans teammate er et sted. Okay. Jeg har også nakket en. Det kan være, det var den, jeg lige nakkede. Eller ham, jeg nakkede. Det kan være. Vi har så ret mange kills allerede. Det er ret sindssygt. Men der er også mange, der lander her. Så det er nok derfor. Ja. Og smutter jeg i hvert fald lige hen og... du har lavet en bil. Nice. Jeg skal også lige have den her. Jeg kan godt bruge en AR lige nu. Sådan en Assault rifle. Jeg kørte ind i tanken og eksploderede den. Hvad? Ja, det var ikke så godt. Hvis man ikke lyver det. Overhovedet ikke, og det gjorde bilen heller ikke. Det var ikke mærkeligt, faktisk. 56 det gør man allerede. Det går altså vildt hurtigt. Ja, jeg kører lige omkring her, fordi jeg ser, om der er nogen, der er flygtet fra byen. Ja. Fordi de skal i hvert fald ikke flygte. Ej, det må de simpelthen ikke. Nej, no way! Hvad? Du ved, den der, den er godt nok, altså det er den der SMG der, ikke? I guld eller hvad? Ja, i guld, men bare for en normal test. What? Det vidste jeg ikke, at man kunne. Så det, ja, det er fedt. Det kan jeg godt lide. Ja, det kan jeg også godt. Okay.
Ej, okay, der er no way. Jeg får virkelig gode ting. Jeg har også fået en blå pump. Oj, har du? Ja. Sygt. Det er ret gode ting, jeg får. Lad os se, hvad jeg får her. Okay, så fik jeg lige noget mere shield. Sådan der. Hvor er den her? Der. Det kan også være, vi skal til at smide. Der er en her. Der lander lidt et drop lige ovenpå os. Er der en derovre? Der er to. Øj, jeg nakkede lige to i streg der. Gjorde du? Eller jeg kørte to ned. Det er jo typisk dig, Emil. Hop, sådan der. Okay, jeg har rigtig, rigtig gode ting lige nu. Og hvis jeg får en fuld mere. Og snipe der på 8 meters afstand. What? Det var sådan helt close, jeg kunne ikke engang se ham næsten. Okay, jeg har så også virkelig gode ting nu. Okay, sådan der. Jeg mistede ikke noget, som helst. Jeg har en red dot nu også. Så det var to, det der. Okay. Jeg kommer lige med dig, men jeg har ikke nogen bil. Først må jeg lige kan finde en. Jeg tanker lige hurtigt. Okay, jeg finder lige en sådan en, du ved, den der quadbike, den der Ja, den er meget god, den er mega hurtig. Så kan jeg ret hurtigt indhente. Der er lige andet drop her også jo. Det tager jeg så også lige hurtigt. Jeg skal også lige have klaret min mission her. Yes. Her. Og bum. Øj, lækkert. Må det ikke, der er nogen herovre. Hvad ved jeg her? Okay, hvis jeg får en guld AR nu, eller et eller andet. Eller en guld sniper, ikke? Så græder jeg. Er du klar? Ja, jeg er klar. Jeg fik en lilla red dot. Hvad? Lille? Ja, det er så også rigtig, rigtig godt. Det er virkelig godt. Okay, jeg tager en quadbike, der holder heldigvis 3 her. Jamen, altså, der, jeg mangler jo ikke noget. Ja, vi vinder jo også den her, David. Oh. Ja, vi vinder også den her. 36 tilbage, vi har allerede 8 kills. Jamen, det er det 19. win i træk. Det er fornemt. Det er simpelthen, altså. Det er simpelthen lige godt. Ja, det er sindssygt. Okay. Og jeg kommer ned til dig. Yes. Jeg ved ikke, om der er nogen på vejen. Sådan på vejen derovre. Der er altså 34 tilbage. Der burde der være nogen. Du må bare køre lidt rundt. Ja, yeah, det tænker jeg. Okay, der er stadig ret stort. Øj, en lilla eller en blå red dot. Yes. Nice. Blå er altså også god. Ja. Yeah. De skader så mega meget. Det er helt sindssygt. De er virkelig gode. Skal vi bare lede efter folk igen? Er det bare det, vi er ude i? Ja, bare drikke folk. Ja. Bare køre folk ned. Okay. Jeg tror faktisk, den her den er fuld tanket op. Ja, det er den også. Der er nogen heroppe. Ja. Det handler bare om at lige at finde nogen. Ja. Yeah. Jeg kan slet ikke finde nogen. Jeg har 32, man burde kunne se nogen. Ja, man burde bare altså kunne se nogen overalt man gik, men det kan man bare ikke. Nej. Man går sådan lidt langsomt og gemmer sig Ja. Sådan lidt. Det er mærkeligt. Ja, der hvor hen er du egentlig? Jeg er helt over det der, det der bliver til Tilted Towers. Ah, okay. Der er jeg. Okay. Det er Spider-Man, der kører rundt her. Der er nogen her. Jeg synes, jeg kunne høre nogen her. Jeg hører syner. Ha, du hører syner? Ja, jeg hører syner. Hvad hedder det egentlig så egentlig? Jeg ved faktisk ikke, hvad hedder det, hvis man hører syner? Altså, eller det kan man jo sådan set. Ja, I ved, hvad vi mener. Men, ja, det der er med det. Man ved, hvad man mener. Ja. Der er ikke nogen her. Jo! Forhen er folk? Ej, nu er der nogen. Jeg kan tydeligt høre dem. Der sker alt muligt. Hvor er du henne egentlig? Jeg er sådan oppe ved de her isklumper. What? Når du er der? Yes, jeg kan godt se dig. Okay. Ja, der er jo helt tomt i den her verden. 28 tilbage. Altså, jeg hvorhen er de? Jeg kan finde en kylling, men jeg kan ikke finde noget som helst andet. Jeg kan også finde en kylling. Der er du jo. Ej, hallo. Det er tageligt sagt. Ja. Spørgsmålet er, om folk de sådan er ude i kanten måske. Det kunne egentlig godt være. Ja, det kunne faktisk godt være. Er du ude i vandet? Der er en haj hernede. En masse loot hernede. Det kan være, at folk bare dør. Jeg kommer med. Jeg hopper lige med her. Nej, nej, jeg er ikke med. Oj, tak. Sådan der. Boom. Det er bare lige, hvor folk er henne. For den. 25 tilbage nu. Okay, folk dør bare. Altså. Ja. Der var en, der blev shotgun. Ja.
shotgun. Det vil sige, at de er tæt på hinanden. Det vil sige, der hvor der er en rift. Og jeg tager en rift, så ser jeg tingene opfra. Genialt. Det er nogle gange ret rart. Ret rart. Bum. Og så skal vi lige spotte nogen. Og det bliver rigtig hurtigt mørkt nu. Ja. Kan du se nogen? Overhovedet ikke. Og Emil, kender du det der med, at man føler, at man bare skal se noget? Men lige snart man har postet videoen, så alle kommentarerne er sådan, åh, så er du ikke ham der løb der. Ja, det er rigtigt. Det er bare altid så. Så I må endelig skrive, hvis I ser det. Ja, skriv lige, hvis I ser nogen løbe rundt. Men vi kan ikke se nogen lige nu. Næh. Åh, hvad sker der nu? Der er sådan, hvor der var sådan en mærkelig rystelse i skærmen. Så du det? Næh. Nå, det var der bare med mig. Åh. Vent, var der ikke lige en her? Nå, det var dig. Hvor der er sindssygt, vi ikke kan finde en eneste. Altså. Var det lige dig, der gjorde det? Jeg tog en rift mere. Nu fylder jeg lige benzin på bilen. Yes. Og der er langt derovre. Jamen altså, jeg kan ikke finde nogen, og der er 20 tilbage nu. Det er altså for mærkeligt, det her. Vi prøver oven i købet. Vi vil jo gerne. Vi vil gerne finde nogen. Vi vil bare gerne finde nogen. Vi er sådan lidt ligeglade med, om de er gode eller de er dårlige. Vi vil bare gerne finde nogen lige nu. Ja. Jamen altså. Det er det sådan. Der var meget action i starten, og så blev det bare mega stille, det her game. Lidt for stille. Det kan være, at det er. De samler sig. De teamer altså. Det kan være. Det kan være, det er 20-mands team. Ja. Eller 18-mands. Ja. 18-mands team. Det tror jeg, det er. Jeg tror, de rotter sig sammen. De ved bare, vi er gode. Eller noget. Okay. Jeg tager den sidste rift. Og så kigger jeg en sidste gang her. Om der er nogen. Ja. Yeah. Det var det for en device, jeg lige samlede op. Så begyndte jeg at snakke i walkie-talkie. What? Hvad? Jeg har fundet nogen! Jeg nakker mig lige. Sådan, David! Så, jeg fandt den. Hvorhen? Ind i en by. Åh, spændende, om de har det med at rotte sig. Der var en, der skød med shotgun der! Det kan jeg godt love dig for. Så, farvel du! Ja, jeg har nakket den ene. Yes, jeg nakkede den der person. Jeg nakker lige en til. Der. Ej, der var en, der stjælte mit kill. Hva? Der var en, der stjælte mit kill. Det må man ikke. Oj, der er også en her. Ej, nu kommer folk jo til mig. Ja. Der er også mange ved mig nu. Og han bliver bare spist og så. Ej! Hvor mange er der lige? Og der. Jeg fik en. Okay. Boom. Jeg er stadig med mig. Væk med ham der. Og var der også en her forvirringstrækket lige her bag træet, og bum. Død. Der er han! Jeg har lige nakket tre eller sådan noget der, men der var en, der stjælte mit ene kæde. Det var ikke så godt. Alright. Sådan der, så nakket jeg to. Du har også lige nakket to. Okay, det er lige pludselig, altså det står helt stille det her game. Og så, lige pludselig ud af ingenting, så var de alle sammen. Men det giver jo mening, hvis de alle sammen stod det samme sted. Ej, David? Ja? Jeg mistede ikke et eneste liv. Ej, jeg mistede kun 8 liv eller sådan noget, så jeg blev lige nødt til at tage sådan en. Ja. Men ikke et eneste liv, det er så imponerende. Hvor mange nakkede du egentlig? Jeg har nakket 7. Hva? Altså i alt eller lige nu? Ja, nå, lige nu er nakket. Hvad? 3 tror jeg faktisk. Nå okay, det er da stadig godt. Ja. Jeg tror jeg nakkede 2, fordi der var et af mine kills, der blev sådan killstealet af den anden. Ja, en. Åh, det er smerten. Ja, det er mega smerten. Totalt nederen altså. Ja, men altså, hvad sker der lige for det der? Og nu står det bare helt stille igen. Ja, altså, det er så typisk. Og så lige pludselig tager jeg det bare. Oj, har du? Ja, jeg har fundet 2. En død. Sådan. Og er du klar til den næste? Ja, jeg ser dig. Ej, jeg ramte ikke. Nøjeren. Hvorhen er personen? Jamen og her. Der. Død. Åh, han døde lige okay, for det. Okay, 4 tilbage. Vi har fået 18 kills til sammen i det her game. Øj, den der kunne jeg godt have. Og en lille red dot og armen, altså han havde nice. Lige. Den har jeg allerede. Den er altså god. Den kan bare et eller andet. Jeg har søgt en blå pump og en lille.
Red Dot. Og jeg tror, jeg ved, hvor der er nogen. Gør du? Over i den by her. 100%. Tror du det? Ja. Ja. Altså, jeg har bemærket, at de er meget sådan ude i kanten, og ikke sådan ind i midten. Folk, de gider ikke løbe ind i midten. De vil bare gerne gå langs zonen, tror jeg. Så de er bare langs zonen. Ja, jeg fylder lige benzin på bassen her. Er der nogen derinde? Det er der vel ikke. Jeg har fundet nogen. Nej. Hvad? Ah, zonen! Jamen, jeg så en. Derovre. Åh, nej, det var lidt langt. Jeg hopper med. Så sniper ham lige fra vinduet, er du klar? Bare kør ind over bakken, der til venstre. Jeg har ham her. Ja, kan du se ham? Ramt. Ja. Ramt. Skal vi køre ham ned? Ramt. Ja, det må du gerne. Okay. Du kører ham bare ned. Jeg kommer til at... Ja, okay. Jeg kommer til at snipe ham. Og den sidste, ind igennem busken. Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan skyde. Jeg skal lige reload. Hvorhen er han? Jamen, dernede. Den sidste. Ja, det er det ikke. Jeg kan ikke få ham. Jeg kan ikke... Og nu skal jeg reload igen. Er du smuttet? Jamen altså, så står der også stille. Jeg fik ham. Yes. Du fik ham. Ja, hvad? Jeg fik ham også. Vi fik ham samtidig. Nej. Eller nej, du fik altså, du fik forskellige. Nej, hvad? Vi skød den samme jo. Jamen, der stod to forskellige navne i... What? Nå, det er fordi, jeg tror, at du havde knocket den ene, og så fik jeg ham og så... Det kan godt være. Men jeg kan ikke huske, hvornår jeg har knocket nogen. Han har bare lagt og kravet rundt. Emil, vi har 20 kills. Det er altså en femtedel af hele lobbyen. Og nu får vi den sidste, 21. 21, det er virkelig meget. Og vi, for det at se, vi har victory crowns. Det her, det er win streak nummer 2 i dag. Ja, i dag alene. Altså, vi har jo win streak på 19, så efter den her. Nej, 18, 19. Nej, Emil, den der victory crown, hvis du trykker B. Nej, det kan man ikke bruge. Men hvor ser du den hen? Du ser den derhen. Jeg ved altså ikke, om den viser flere, fordi vi har altså vundet 2 i dag. Vi vandt jo et warm-up lige før vi startede det her game her. Eller lige før vi startede videoen. Yes! Nej, så sniper du ham bare. Okay, hvad står der her? Der står... Emil? Ja? Ja, der står 10 ved mig, hvis du bruger den der emote. Hvor mange står der ved dig? Brug emoten. Ej, det er for sent nu. Vi skal i hvert fald ind i det sidste game. Forhåbentlig så får vi et win igen. Det her er sådan lidt langt. Men i hvert fald så går vi altså efter 20 wins i træk. Så, ja, det gør vi. Ja, lad os prøve at se, om vi kan få 20 wins i træk. Sådan, vi er inde i tredje game. Det er lidt sværere, det her game her, har vi bemærket. Vi har fået 4 kills. Der er stadig 34 tilbage. Det er som om, at man er kommet ind i sådan en anden region nu. Det er lidt mere tryhard. Det her. Vi har også fået Nat med. Hej, Nat. Hej. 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 Nå, der er 34 tilbage i hvert fald. Og vi rykker ind i zonen. Men folk er meget mere tryhard i det her. Så vi ved altså ikke helt, om vi kan få 20 wins i streg. Men om ikke andet, altså vi har fået 19 wins i streg. Så hvis det her det bliver losset, så så er det 19 wins i streg. Det er sådan, også det godt. Så nu må vi altså se. Men det kan jo også være, at vi får 20. Så til jer. Men så bliver det jo en spoiler på titlen. Hvis titlen det er sådan 19 wins i streg. Okay, ved I hvad? Hvis det er 19 wins i streg, vi kalder den stadigvæk 20 wins i streg i titlen. Bare sådan, så det ikke er en spoiler for jer. Så okay. I titlen står der 20 wins i streg, uanset om vi vinder eller ej. Og nu bliver det spændende, om vi får det 20. Ja, lige præcis. Så nu bliver det spændende. Det her det er altså alt eller ingenting. Okay. Og jeg bemærkede sådan lidt, Emil, oppe i venstre hjørne, der plejer at være sådan en victory, når man har vundet. Og vi har vundet alle vores 19 andre games. Men jeg ved ikke, om den er blevet reset eller andet, når Nat er kommet med, fordi vi spiller trio nu. Og der bliver skudt bagfra. Gør der? Ja, det er rigtigt. Yes. Over Nat henne. Over Nat der. Bare lige ved at build. Okay, vi er inde i zonen nu. Så skal vi bare bygge en lille base her. Der løber en dernede. Der er nogen, der bygger om bagved os. Okay. Der, vi er lige i midten af nogen. Ja. Yeah. Så jeg tror lige, vi skal have bygget en base her. Bare bygge base. Right here. Jeg ramte en. Jeg bygger op. Emil, vi bliver nødt til at hjælpe os selv. Ja. Emil, ikke bygge så meget opad. Du skal lige huske at bygge de der. Jeg snipede en for 172. Lige dernede. Og han healer lige. Eller så gør han ikke. Han er lige dernede. Ej, jeg har kun 17 skud. Emil, har du medium bullets? Ja, nogen. Okay, du får lige. Jeg blev skudt ret voldsomt. Det var ikke meningen, det der. Jeg er på skuddene. Er det dem der? Ja, medium. Dem, der hedder medium bullets. Tak.
Og zonen nu. Jamen vi har... Åh mand, vi havde ellers gode zone lige før. Ja, åh nej. Og nu er vi i midten af nogen, der er gode. De bygger sig over til os nu. Kan I se det? Ja. Yep, vi er på vej der. Jeg ramte en for ret meget. Og nu er der en, der sniper. Lad være med at pik. Ikke pik. Han er død, ham den ene ned til venstre. Åh, jeg fik ham der 22. Godt nok. Ej, de brænder os ned. Gør de? Åh, bare rykker. Ja. Åh. Åh, mand. Ej, jeg dør, jeg dør. Åh, jeg blev brændt. Jeg har virkelig ikke ret meget liv tilbage. Nej, heller ikke mig. Jeg har ikke mere at bygge... Jeg har ikke mere at bygge med. Bare rykke ind i zonen, hvis I kan. Åh mand, de er virkelig gode dem her. Ja, det er helt vildt. Ja, det er... Oh my god. Det er sindssygt svært. Du må lige... kan du ikke lige panser også, David? Vi har ikke nogen skud. Ja, så er det panser også. Kom, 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 kom. Og... prøver. Der er en, der døde. Af deres... for deres team i hvert fald. Kom, kom, kom. Ned under broen, ned under broen. Jeg ved det godt, jeg ved det godt. Jeg har altså ingen skud. De fløj væk. Jeg skal nok give dig nogen, men jeg har bare ikke sådan særlig mange. Jeg skal nok... jeg giver dig nogen. Det er heller ikke. Jamen, se om vi kan få dræbt nogen. Der er en armor box her, den tager jeg lige. Ja. Altså, jeg har en launchpad, hvis vi får brug på den. Jeg har også en. Okay. Så vi har to. Yes. Okay, lad os gå ned til den her bygning her. Og så se, om der er nogle ting, vi lige kan... okay, der er også nogen dernede. Okay, sådan der. 19 tilbage. Ikke dernede, Emil. Der er nogen, der der er nogen, der render dernede og looter. Det er mega ned, man har bare ingen skud. Har I nogen skud? Nej, jeg har 66. Ja. Det er helt sindssygt. Det kommer an på, hvad for nogle skud, du skal bruge. Alt. Okay, alt. Hvor er David? Er han overover, eller hvad? Lige her. Nej, lige her. Hvor er jeg? Ja. Nå. Okay, hvad skal du bruge? Alt. Medium bullet sniper. Her nat. Ikke shotgun, det behøver jeg ikke. Her den der. Åh, tak. Ikke dem der. Nå, du sagde alle. Ja. Tak, Emil. Det er fint. Tak, nat. Der er build fight deroppe. Ja. Hvad gør vi? Ja, det ved jeg ikke. Men nede i byen til højre, der er der også nogen, der looter, så vi skal lige passe på. Vi kan bare være her imellem. Jo. Lad os bare bygge her. Byg. Jamen. Byg. Vi sidder bare her. Det er altså virkelig, virkelig tryhard, det her. Vi skal rykke ind. Skal vi gå? Ja. Bare lad os sidde lige her, hvis man kan. Hvordan redigerer man det her? Emil, hvad laver du? Du kan bare smadre det. Nej, det ikke. Bare smadre, kom. Bare sæt jer her. Ja, men... David. Du gør det altid mega svært for mig, Emil. Så skal vi bare bygge, og vi er mega dårlige til at bygge. Sådan der. Yeah! Bare kom ind! Kom! Nat ind! Ja. Jeg kan ikke sidde sådan her. Man ikke se noget. Der er nogen over os. Jeg laver windows her, så lad være med at kigge ud. Jeg sidder klar med shotgun! At du sidder lidt i vejen. Kan du ikke lave dit eget vindue? Hvorfor? Jo, jeg kan godt lave dit eget vindue. Ej! Det var ikke så godt. Se, Emil, jeg har lavet vindue. Du skal lige passe på, du skal ikke stå. Ah, gå væk, Emil! Jamen, jeg ved ikke, hvis jeg står hen. Ah, der er nogen derovre! Hvor? Næh. Jo, næh. Jeg troede, de var i vandet, så var det bare en fisk. Okay, 10 tilbage. Det er så fuldt tryhard, det her. Det er jo sindssygt. Ja. Hvad gør vi? Vi har den her. Og Nat, du tager... Nej, du har fuld healing også. Der er seriøst ikke en eneste af jer, der har bare en heavy bullet eller noget som helst. En heavy bullet? Nej, en hvad den hedder? Nej, desværre. Jeg har slet ikke haft nogen sniper, så... Jeg kan ikke se nogen. Okay, de skal bare dræbe hinanden, de skal. Ja, det er bare det, de skal. Altså, vi bliver nødt til at sidde her. Det er fuldt sejt. Så må vi andre noobs bare sidde her og kigge. Ja. Hey, hov, vi er ikke noobs. Nå, nej. Men jeg har bare ikke rigtig noget at bygge med, så jeg er lidt Hvorfor har jeg ikke samlet nogen ting at bygge med? Jamen det har jeg også, men jeg har brugt dem alle sammen, fordi de alle sammen skød efter mig. Jeg har også 360 tilbage. Nej, Dem tager jeg. Tak. Ja. 10 tilbage stadigvæk. Altså, hvad gør man? Hvordan kan folk have mange ting og sådan noget? Det forstår jeg. 9 tilbage! Åh. Åh nej, der var en, der blev sniped. Åh nej,
Hvordan blev snakket? Prøv at vi bliver bare her. Vi håber på at få en god zone, og så holder vi low ground, okay? Det er det, vi gør. Så, er I klar? Jeg hænger mig op i loftet. Ej, det er faktisk vildt en, det der. Ja, ikke? Er det her, hvor man så går hen og så... Hvad? Ej, hvad er der? Kun lave den der. Jeg er klar, Emil. Jeg er klar. Ej. Så, hold. Okay. Ah, ja, vi har styr på det. Okay, vi rykker om 40 sekunder. Ikke nu, fordi så dør vi bare. Vi lige skal køre den så langt, og så over til byen til højre måske. Men Emil, det her, det bliver spørgsmålet. Skal vi have 20 wins i streg, eller skal vi have 19? Altså, det er alt eller ingenting. 82 skud har jeg, og 22 shotgun skud. Skal vi tage en launchpad? Det er en slags papir. Ja, lad os launchpad ud, når det er. Men ikke nu. Oh, skal jeg sætte den? Jeg sætter den lige herude foran, hvis det er. Okay. Jeg holder lige øje, to tryk. Ikke nogen der. Ikke nogen der. Okay, så vi launchpadder afsted. Ej, der er et drop ind i zonen. Ja, jeg tror det bliver taget. Jeg tror ikke vi skal gå for det. Det er en rigtig dårlig idé. Men lad os hoppe derover. Er I klar? Nu. Go. Bare over her. Over her, over her. Og så herover. Der hvor jeg er markeret. Kan I komme derover? Jeg bliver altså sniped ned. Sådan der. Bare herop hvor jeg er markeret. Hvis I kan. Ja. Jamen det er jo sindssygt det her. Vi har bare mega meget high ground. Ja, det er lige meget. Vi er i zonen. Bare lad være med at dø. Wow, jeg var tæt på. Hvad laver du? Jeg healer. Dale. Jeg har ikke fælder med Tivoli Hulls. Nej. Ja, vi er så færdige. De er alt for gode. De har rigtig mange skud, dem der. De er færdige. Ej, jeg blev allerede knocked. Ja, der er ikke noget at gøre mod sådan nogen her. Vi har ikke kørt i zonen. Og der er lige tilbage. Jeg er færdig. Ja. Jeg har ikke rigtig noget at gøre mod sådan nogen her. Ej, de er ikke engang inde i zonen nu. Bare. Nej. Jeg er så færdig. Ja, død. Er klar? Du har heller ikke flere materials. Nej, jeg er helt færdig. Der er ikke noget at gøre her. Færdig. Død. Det er jo sindssygt, altså, hvordan kan man komme ind i sådan nogle her games her? Vi går for det der andet der. Vi kom på en tredje plads. Vi fik ikke 20 wins i træk, men sådan det. Det var fuld tryhard det her. Vi gav dem alt, hvad vi kunne. Ja. Det gjorde vi. Der var vist ikke rigtigt med, hvad vi kunne gøre. Det var fuld tryhard. Det er jo ikke sjovt. Sniper der altså. Altså, ja. Det er jo slet ikke sjovt det her. Så kommer man ind i sådan noget her. Ja, det burde høre til inde i arena. Men det er fair nok. I hvert fald 19 wins i streg. Det kan alligevel noget. Det kan det virkelig. Det var vanvittigt. I hvert fald, så tusind tak fordi I sendte med. Emil, vil du sige noget? Jamen, der er link til alle sammen nede i beskrivelsen. Ja, der er også link til Emil Trier nede i min beskrivelse selvfølgelig. Og til Nat. Så hop ind og tjek dem ud. Og tak fordi I sendte med på den her Fortnite-video. Det var en fornøjelse. Kan I have det godt. Hej.